er jo ikke så voldsomt stor. I kender alle sammen fodboldbanen. Der er nok også mange af jer, der kender bordfodbold. Men vi vil gerne have noget, der er lidt anderledes. Så vores fodbold, det er et stolefodbold. Jeg skal gerne have Richard Emil på banen her. Skal vi lige give ham en hånd? Og uden ved Richard Emil, så tager vi Richard Emils far på banen også. Og se, de spiller på hver sit hold. Thomas, det er sådan lidt fortiden, Thomas, det bliver jeg nødt til at sige. Det er det, svært. Richard Emil, det er lidt fremtiden i det. Og det er jo også sådan, at man skal vælge banen først. Er det ikke rigtigt? Og skal vi så ikke lade den yngste vælge først? Og det er altså ikke dig, Thomas? Hvad for en side vil du have? Den der. Vi kaster den op. Du vælger hold. Hvad for et hold vil du gerne have? Du vil gerne have de stribede der. Så skal du sidde herovre. Så skal I lige rykke lidt tilbage. Og hvis I nu rykker en lille smule tilbage. Så er I klar? Ja, vi skal lige høre, Tom, hvor meget spiller vi til? Ja, se, jeg havde en træningskamp i fredags. Ja. Og der må jeg sige, der spillede vi til den første, han skulle ud og tisse. Men det gør vi altså ikke i dag. Vi spiller til 3 i dag. Den, der kommer først til 3. Vi må gerne hjem, tror jeg. Kan vi ikke lige starte med den første? Gustav, du er så høj, så læg dig på knæ. Kan I lige om det, ikke også? Nej, så er jeg næsten. Han har fået sin afgørelse. Og helt ærligt, så må jeg sige, at det ser ud til, at fremtiden ser ikke så dårlig ud. Selvom man måske havde troet på lidt mere. Men jeg synes også, bolden var lidt lille. Det er måske det. Og så fik jeg vind i ryggen, eller solen i øjnene og alt det der. Og jeg vil sige, se nu, alle de der procedurer, der er der. Tillykke med sejren. Tak. Var det en god kamp? Ja. Spillede du godt? Ja. Hvordan følte du det, da du scorede første gang? Det var lidt svært. Var det lidt svært? Hvad synes du om modstanderen? Han var meget dårlig. Det var meget dårligt. Ja. Tror du, at du også vinder næste gang, du spiller mod ham? Ja. Tak skal du have. Thomas, du ydede en god kamp. Hvordan føles det derude på banen? Jeg tror faktisk, at det er nok min bedste kamp. Ja, det synes jeg også. Men jeg var bare overmatchet. Så jeg spillede mod en over bedre end mig selv. Det er bedre modstander simpelthen. Ja, der er ikke noget at gøre. Tak skal I have i dag.